Nå, så er det blevet sengetid. Jeg tror lige, jeg går ind og putter ramajetterne. Prøv en gang at sige sådan fem, så kan jeg kan lyse helt derover til væggen. Åh ja, det ser sjovt ud. Ja, det er en rigtig god lygte. Yeah. Drenge, sus og flummer ligger og sover. Åh ja. Kom, jamen, det var bare fordi, vi lige lyste lidt. Nå, ja. Men prøv, I skal sove nu. Okay. Ja. Jamen, jeg er slet ikke træt, Kristian. Jamen, det skal I nok lige prøve. Du får lige den her på. Ja. Din sovebrille. Ah, det er dejligt. Også mig, Kristian. Ja, kommer nu. Får den der på. Ups. Sådan der. Kan I sove godt? Ja. Hop, Kristian, du skal putte mig. Skal jeg putte dig? Ja, også mig. Okay, shh. Sådan. Så godt. Så godt. Så, læg dig ned, din fag. Skal I have et kys? Nej! Jeg driller bare. Shh. Stille. Sov godt, ikke? Godnat. Godnat, din fag. Sovnrøst! Nej, ikke endnu. Sov du nu, Øst? Hvad? Nej, Finfæk. Ikke nu. Hey, drenge, tig nu stille. Vi er faktisk nogen, der prøver at sove. Hey, undskyld, Flummer. Godnat, Flummer. Ja, godnat, Flummer. Jeg elsker jer. Jeg gør en isvaffel. Jeg må... Ej, onkel Rej. Puh, du prutter.
Ja, nu kylling. Nej, ikke lige nu kylling. Jeg skal ikke lege lige nu. Jeg har meget travlt, og jeg får godt op at flyve. Ja. Så så man lige mig. Se mig, jeg danser. Jeg kan nemlig danse bomlet, ja. Jeg danser, jeg danser, jeg danser, ja. Mm.
Ja. Nej, men nej, med krokodillen på. Nej, ikke med krokodillen. Mm.